Ja, Lucky News, vi er i dag kommet ud til Blåbjerg Børnemusikfestival her i Aarhus igen, og det er jo en fantastisk vejr herude, og det vælter ind med mennesker, og jeg står her med Jens Krag. Jens, hvor mange gange har du egentlig været med til det her? Ja, det er 19. gang, vi er her nu, ja. Så vi har snart jubilæum, ja. Eller hver gang er en jubilæumsgang, ja. Det må man sige. Det er en fornøjelse, så vi har armene højt over, hævet over hovedet og op mod solen. Nu i dag, der har vi bestilt særlig vejr, og det kan vi jo kun se. Der er ikke en vind, der rører sig. Alle ser glade ud, at vi har 20 grader. Er det ikke fantastisk? Det er fantastisk. Jens, hvad er det, der driver dig ved den her festival? Ja, det kigger rundt omkring. En masse glade børn, for det første på dagen. For det andet, så er der det, der hedder proces og involvering. At det er en lang proces, børnene er med i. Forbereder sig, glæder sig til kostymer, sange, forbereder sange, danse, forbereder danse. Og så frem for alt, det skal vi opføre for vores far og mor, vores kammerater, og vi er en hel masse der samlet, der gerne vil se på det. Det er vigtigt, og det skal man huske. Det er en del af det, som hedder netværksarbejde i moderne virksomhedsaktiv på en eller anden måde. Så derfor så skal man holde gang i sådan den her, for børnens skyld, for det voksnes skyld, for ældrene, for lokalsamfundet og for det hele, og for solens skyld, så den har nogen skin på. En god dag til dig, Jens, og en god dag til festivalen. Tak skal du have.